Hej. Vi er så her på Tølløse Slots efterskole, hvor vi er bekendt på efterskole. Og mine roomier, de sidder lige dernede. Eller den ene danser, og den anden sidder og spiser nudler. Lige nu lægger det her på Facebook, så er der igen. Det gør jeg. Lige nu så har vi stille team. Og faktisk så sidder jeg og laver matematik, mens de andre de har en fest, fordi jeg har bare fået en hel masse lektier for, mens de bare har fået ingen for. Se her, jeg er rigtig klog. Vi har en algebra. Tror jeg nok. Ja, sådan noget lignende. Hey, Astrid Salamander, hun mangler sin kop. Og Astrid Salamander, du ved, hvem du er. Du mangler din kop, den står inde på vores værelse. Du må gerne komme og hente den meget snart. Hun har glemt, den har mange. Ja, vi har det rigtig godt på efterskolen. Vi hygger rigtig meget, og vi har det rigtig sjovt sammen. Og lige nu så bruger vi 3 på tomandsværelset. Kan jeg godt fordi gøre at, lige nu bruger vi 3 på tomandsværelset, fordi at vi har en vandskade, og Emma har ikke nogen roomie. Så ny roomie søges! Emma er rigtig sød. I hvert fald så flytter vi nok ind. Og jeg ved ikke, om vi flytter snart. Det ved jeg faktisk ikke. Det kan godt være, vi får lov til at bo her, indtil du får en roomie. Eller også bare... Altså, det ved jeg faktisk ikke. Ja, det ved vi i hvert fald ikke, men det finder vi ud af. Vi finder ud af på fredag, hvor vi skal hjem for første gang. Nu har vi været hjemme i 2 uger. Jeg tror, jeg har til på fredag. Hvad? Jeg tror, jeg har til på fredag. Tror du ikke? Jeg tror, I er. Nå ja, det tror jeg også. Vi finder i hvert fald ud af det på fredag, hvor vi skal kontaktgruppe med alle dem på vores kontaktgruppe. Så får vi at vide der, hvad der sker med pigen, der skal komme, som vi ikke rigtig ved noget om endnu. Martin sagde bare, at han ville sige til mig, når jeg har fået det. Ja, men i hvert fald, så får vi at vide snart, om der kommer en ny roomie forhåbentlig. Så Emma kan få lov til at bo sammen med sin roomie, og ikke mig og Ditte. Og så... Du skal lige vide en ting. Mit værelse, det er hyggeværelset. Ja, Emmas værelse, det er hyggeværelset. Det er her, der er The Emma Time. Altså, det er egentlig bare sjovt. Det er meget vigtigt for vores gruppe. Vi har en meget rigtig god hyggelig gruppe, hvor vi hygger rigtig meget. Er det ikke også rigtigt, det? Vi hygger faktisk konstant, og også i hyggeteamen, der laver vi lidt uro, fordi vi sidder faktisk og hører musik, og det må vi ikke. Men det tror jeg nok lige, der er flere, der gør. Så det kan vi ikke rigtig gøre for. Hvad laver vi med i hygge? I stilletimerne, der skal vi være stille. Vi sidder og laver det her. Ja, vi har fået computer, og vi misbruger dem rimelig meget. Så det kan vi ikke rigtig gøre for. I aften skal der være en masse aktiviteter. Der skal være noget, hvor man går ind i sig selv og lærer sig selv at kende. Så skal der være noget ekstra matematikhjælp-agtigt noget. Gud, er det du skal lave? Ja. Fuck, hvor gider jeg ikke lave det der. Så, men i hvert fald, jeg laver matematik. De andre, de hører musik og æder, og jeg synes, det er synd for mig. Men altså, det er det, de nok egentlig ikke enige om. I hvert fald, så skal jeg, når vi ikke har stilletime mere, så skal jeg ned og lave musik. Eller først kl. 8. Så det vil sige, at jeg har en time, hvor jeg ikke lige skal lave noget. Hvad? Musik? Ja, vi har musiklektier for. Vi skal lave en kombination-agtigt et eller andet. Noget med nogle noder og sådan noget, og en melodi og sådan noget. Det var noget, jeg ikke fattede i hvert fald, så jeg håber, de andre de har fattet det. Jeg har fattet det lidt. Det er bare lige det der med nogle lyde, jeg lige skal forstå og sådan, det har jeg ikke helt forstået endnu. Men det er også første gang, vi har haft teoretisk musikbaggrundsviden-agtigt noget nu. Fordi vi faktisk først lige begyndt i skole i går. Men vi har det i hvert fald rigtig sjovt. Og vil bare sige, at vi har det rigtig godt her på Tølløse Slots efterskole, så den kan klart anbefales. 110% kommer den ned fra Emma af. 170 kommer det fra Ditte. Men i hvert fald så har vi det rigtig godt her. Og I må bare have det godt derhjemme. Og så ses vi på lørdag eller fredag eller søndag. Vi kommer hjem på fredag. De fleste er bortset fra dem fra Bornholm. Så de får det sikkert helt vildt hyggeligt her på efterskolen i weekenden. De skal sikkert lave helt vildt meget hygge. Mens vi andre vi bare skal hjem og lave lektier og alt muligt. Og det er ikke særlig sjovt. Nej, der var kun 5. Nå, er der ikke 4 fra Bornholm? Der er der 3. Der er der Astrid, Mie og Oliver. Ja. Hun spiller på guitar. Hedder hun ikke Mie? Hun hedder da Mie. Hun hedder Mie. Mie. Nej, men i hvert fald så har vi det rigtig godt. Og nu vil jeg slukke den her, fordi jeg sagde til mig selv, at jeg kunne tale 4 minutter. Nu er jeg snart talt 5. Og
Det er egentlig bare lidt spild af din tid. Men tak fordi du så den og et eller andet. Jeg keder mig bare lidt, okay? Men hej hej!